Vores kunder, de kan bestille varer ind til kl. 18, og så har de vores varer inden kl. 7 næste morgen. De har ikke et stort lager selv. Det betyder også, at vi skal sørge for, at de har varerne på rette tid til rette sted. Så vi arbejder ufattelig meget med at få en fejlprocent, der er så lav som overhovedet muligt. Lige nu har vi en fejlprocent på 0,01%. Den får vi ved, at vi arbejder utroligt meget med, at vi scanner varerne. Vi ved, hvor hver vare er hele tiden. Forstandens rolle er, at man hele tiden kan følge varen fra ordren, kommer ind fra kunden, og så hele vejen igennem systemet i Solar, hvor den er henne. Om den er til pluk, eller den er til pakning, eller den er klar til forsendelse, eller hvor den er henne i systemet. Fordelen ved, at trukterminalen ser på trukken, det er, at vores medarbejdere har hele setupet ved hånden. De har både scanner og printer og det hele, så de hele tiden kan følge med i, hvor langt man er i processen og hvor varen er henne. Det er vigtigt, at vores trukterminaler de kører Windows 10, for at de kan snakke sammen med SAP og EVM, samt at vi har en fremtidssikret løsning. Hvis vores udstyr ikke er stabil og går ned i tide og utide, så vil det få den konsekvens over for vores kunder, for eksempel, at de skal stå og vente på varen. Netværksforbindelsen på trukterminalerne er så stærk, at vi bruger dem på rulleborde eller bevægelige kabelklipper. I stedet for PC'er, der er den væsentligt stærkere i netværksforbindelsen på trukterminalerne. For nogle år tilbage har vi udskiftet vores lagerstyringssystem til SAP EVM. Det krævede også, at vi fik en nyere Windows-udgave, så vi skulle have en ny trukterminal. Så vi kontaktede forklifts, og vi fik nogle forskellige ud til at prøve. Det er rigtig vigtigt for os, at der ikke er noget, der falder ud på netværket eller går i stykker hele tiden. Efter at vi har besluttet os for at gå med JLT og trukterminalen, købte vi 100 trukterminaler hjem, og det var ret nemt, i og med at der allerede var installeret vores egen BIOS på. Efter vi havde udrullet de her 100 trukterminaler, har vi købt et stort antal til vores andre lager i Norge og Sverige og Holland. Vi har oplevet hos Codex, at vi har fået en uafhængig rådgivning, så det har ikke været nogen, der har været solgt på et specielt brand. Fordelen ved JLT-terminalerne er, at de er driftsikre, blandt andet på netværksdelen, og at de ikke konstant skal geninstalleres. Vi har stort set ingen nedbrud på dem, så jeg har ikke sendt en terminal til reparation de 4 år, vi har kørt med dem.